Og så her hjem til striden om nye bilafgifter. En strid, der startede 28. august med statsminister Lars Løkke Rasmussens løfte om en lynaftale. Nu kræver Dansk Folkeparti så en dato for, hvornår regeringen så lover at have en aftale på plads. Det skal ikke mindst hjælpe bilforhandlerne, der i den grad mærker ventetiden. Gaben er tomt, er der herinde. Desværre ingen kunder. Den bliver bare flot, den bil her. Der er god tid til at støve af her hos Viborg Biler. Og det er jo trist, fordi jeg burde jo sidde på mit kontor og skrive en masse slutsedler. Thomas Christensen har nemlig ikke solgt en eneste bil siden slutningen af august, hvor regeringen lovede en lynaftale om at gøre biler billigere ved at sænke registreringsafgiften. De skal lade være med at gå ud i medierne og begynde at fortælle en hel masse om det, hvad de har en god idé, fordi det giver jo sig selv. Markedet går i stå, og vi vil alle sammen handle billigst muligt. Men afgiftsændringerne lader vente på sig, og nu kræver regeringens støtteparti Dansk Folkeparti en aftale på bordet inden for 2 uger. Ellers vil de ikke være med til at omlægge afgifterne. Nu skal vi være færdige. Det er ikke godt nok, at vi har taget både branchen og kunderne som gidsler af den her sag. Regeringen har ikke flertal til selv at ændre afgifterne, og indtil videre har den ikke kunne blive enige med Dansk Folkeparti om et nyt afgiftssystem. Regeringen ønsker nemlig at sænke registreringsafgiften på alle biler til 100%, uanset pris og størrelse. Mens Dansk Folkeparti i stedet vil gøre miljøvenlige og sikre biler billigere. Risikerer man ikke, at indholdet af aftalen bliver noget tjusk, hvis det er, at den skal færdigforhandles på 2 uger? Jo, det kan man måske godt risikere, men det der er jo problemet her, det er jo, at bilafgifter, det er ikke noget, man taler om. Bilafgifter er noget, man gør. Og nu har vi altså været i gang i en måned, og vi kan ikke blive ved med ikke at komme tættere på. I Viborg håber Thomas Christensen på hurtig afklaring. Du får vel indhentet det tabte her? Altså, jeg vil sige, at vi skal godt nok løbe stærk, hvis vi skal omsætte det dobbelte, eller sælge det dobbelte i løbet af kort tid, når engang de får besluttet.